På fredag får København en ny natklub, men den er langt fra tilgængelig for alle over 18 år. iCandy, som natklubben hedder, er nemlig udelukkende for smukke mennesker. Klubbens slogan er, smukke børn leger bedst, og det slogan skal tages bogstaveligt. Inden gæster kan komme ind på natklubben, skal de nemlig godkendes af udvalgte medarbejdere, der vælger og vrager blandt de håbefulde gæster ved indgangen. Morten Olsen, velkommen. Du er ejer af den nye natklub iCandy. Ja. Hvad er meningen med at lave sådan en natklub, som kun er for de såkaldt smukke mennesker? Jamen, jeg synes egentlig, det er helt vildt naturligt, fordi i alting, vi gør, der tilstræber vi i virkeligheden at omgive os med pæne mennesker. Undersøgelser viser, at pæne mennesker de har langt nemmere ved at få job end grimme mennesker. Men I tilstræber vel også, at man opfører sig ordentligt overfor? Jo, helt klart. Og der må jeg også bare sige, at i tv for eksempel, der er det også primært pæne mennesker, der bliver repræsenteret, måske ikke lige på løje, men mange, mange andre steder, så er det pæne mennesker, som vi helst vil ses med, og derfor synes jeg, det var en rigtig god forretningsidé. Synes du godt, man kan tillade sig at sige til folk i døren, du er ikke pæn nok, du kan ikke komme ind her? Ja, det bliver vi jo nødt til, fordi vi skal jo give folk en meget saglig begrundelse for, at de kan komme ind på iCandy. Så det er på bedste blackman-manér. Hvordan bestemmer I det? Fordi skønhed er vel en subjektiv ting? Ja, altså, hvordan bestemmer man god musik? Det kan være svært. Der har vi allieret os med meget professionelle mennesker, som kan vurdere. Og hvem er de her professionelle mennesker? Vi har blandt andet fået fingre i en rigtig god caster fra Paradise Hotel. Og vi har også fået allieret os med en booker fra et modelbureau. Så på mange måder, så er vi rigtig godt rustet til at kunne åbne nu på fredag. Hjælper det at have silikonebryster, hvis man skal ind på iCandy? Plastikkirurgi hjælper altid. Bare se på Annie og Erik. Forrygende karriere, de har fået på kun at være plastik, fantastisk. Lidt ligesom Lindsay Kessler og mange andre. Men bekymrer det dig ikke, hvad for et budskab du sender til unge mennesker? At plastikkirurgi, det er altid en hjælp. Nej, det synes jeg er meget kynisk at tænke sådan, at plastikkirurgi, det skulle være forkert. Det synes jeg er meget, meget kynisk. Hvad for nogle retningslinjer har I givet til dem, der skal bedømme ved indgangen til udseende? Vi har lavet en skala, og så har vi brugt nogle billedeksempler med nogle kendte mennesker, for eksempel. Vi har vurderet sådan, at for eksempel kronprins Frederik, han vil kunne få dispensation til at komme ind, men vil ikke altid blive lukket ind. Prins Joachim, han vil aldrig kunne blive lukket ind på vores natklub. Er I ikke bange for at skræmme potentielle gæster væk ved at lave en klub på den her facon? Nej, altså det havde været en rigtig dårlig forretningsidé, havde vi åbnet den her natklub i Esbjerg. Men i København, der er folk generelt rigtig, rigtig pæne, og København er i forvejen vant til at have lidt diskriminerende natklubber. For eksempel så er vi en af de få natklubber i København, som lukker indvandrere ind, bare de er pæne nok. Sådan lige en hurtig vurdering her på Falderæb, vil jeg kunne komme ind på din natklub? Nej, det vil du aldrig. Det tror jeg ikke, at nogen fra Lorge vil. Jeg vil heller ikke selv kunne komme ind på natklubben. Men altså, Remy for eksempel, han vil være rigtig god. Med den vurdering, tak fordi du kom, Morten Olsen. Selv tak.